Historien om Nikolaj. Nikolaj elskede at spille Rocket League. Fuck, jeg er god, mand. Shit. Nu kommer han. Yes! Fuck! Shit. Nej. Fuck. Nikolajs tastatur var gået i stykker. Men så fik han en idé. Ved hjælp af Makey kunne han bygge et nyt tastatur og fortsætte spillet. Nu kunne Nikolaj igen spille. Yes! Ej. Takket være Makey, der kan jeg nu igen spille, og jeg har også fået et meget bedre liv. Jeg har 2 æbler.